sjældent noget, der bliver frygtet som de korte pot. Det kan være meget mindre pres og pot fra 2-3 meter, end det kan fra 1 meter til 1,5, fordi det er jo dem, vi skal have i. Men så skal vi også tænke på det, der er vigtigst med de korte pot. Og langt det vigtigste med de korte pot, det er, at potterhovedet peger mod hullet. Jeg har snart brugt 40 år på at sørge for at svinge potteren på den rigtige linje. Men hvis vi skal sætte tal på, så den vej, vi svinger potteren, har 15% indflydelse på, hvor bolden starter henne. Hvorimod potterens køllehoved har 85% effekt på, hvor pottet kommer hen. Så det giver sig selv. Vi skal sørge for, at potterhovedet peger mod hullet. Dels når vi sigter, men også når vi rammer den. Der er en masse øvelser, der gør det, men prøv for sjov, hver gang I har de korte pot, så prøv kun at tænke på, hvor I skal have potteren til at pege hen, lige mod hullet, og så et lille kort tilbagesving. Bang, så går de nemlig meget mere i. Det giver en vis tryghed, når man ved, at man